PC Horse er et udløb af et samarbejde, som man indledte mellem Danmark, Norge, Sverige, Finland, Island på et tidspunkt i starten af 00'erne, hvor at man satte sig sammen og sagde, har vi mulighed for at finde et fælles nordisk foderprogram, som så kan give os en stabil og en fornuftig vurdering af hestens behov i forhold også til de fodermidler, vi har her, fordi der er altid lokale forskelle på foderplanterne faktisk. Og sådan, så vi kan lave nogle fornuftige og valide foderplaner til folk. Men det her brev og den her oversigt, du får, den viser dig, hvordan du så kommer i gang. Og der står forklaringen her i venstre side, der står, først så downloader du programmet. Og det går også ind og viser dig, hvordan man gør. Du går ind her og finder den frem. Du søger simpelthen på PC Horse oppe på Google. Og så vælger du den, der hedder PC Horse Start. Der kommer du ind på forsiden. Og som du kan se, så er det faktisk både svensk og dansk, men det er oversat til dansk, når vi er i Danmark. Det betyder så også, at du skal bære over med et par stavefejlhister her, fordi det nogle gange så smutter de der oversættelser, men i store hele, så er det faktisk rigtig fint oversat. Nå, så går du ind her og downloader den seneste version. Jeg vil ikke selv gå ind og downloade den, for så kan det godt være, at der bliver rod i min computer, mens jeg gør det. Så jeg vil bare vise dig, at det er her, du trykker og downloader den. Jeg vil gerne vise dig, hvad det er for nogle programmer, der ligger, for der ligger faktisk flere programmer i det. Og det kan du se her. Hvis nu vi går ind her i priser, så kan du også se, hvad der er. Du kan se, hvad de egentlig koster. Og den, som du i de første 14 dage får gratis adgang til, det er den, der hedder standard. Det er den her. Den koster normalt, hvis du betaler en gang om året, så koster den 898 som nykøb, og så 373, når du skal forlænge den. Så det vil sige, at når du går ind og laver et nykøb, når du forlænger din version, så sparer du nogle penge her på opstarten. Du kan også se, hvis du tænker, når du er færdig med de her 14 dage, så tænker du, at jeg har bare en enkelt hest gående, eller jeg har kun 3-4 stykker, og det er sådan cirka det. Så kan du faktisk bruge den der mini, og jeg lige om lidt viser dig, hvordan minien er bygget op. Den er sådan en, du kan bruge til en enkelt hest. Hvis du nu har 2 heste eller 3 heste, så kan man tilkøbe en ekstra hest. Sådan, så hvis du ikke har andet end de der 2-3 heste, jamen, så kan du bare have dem, og så følge dem. Og det er jo ikke så dyrt, som hvis du har standardversionen. Så der kan den bruges der. Den har ikke så mange versioner, eller så mange services, den kan. Men den kan det, du har brug for at holde styr på fodret til dine heste. Hvis du stadigvæk går ind og kigger på standardblandingen her, den jeg har, den hedder Professional, og det er jo fordi, jeg kommer ud og laver foderplaner hos folk. Så derfor så har jeg en, der er lidt dyrere. Men den her standard, det er den, som langt de fleste har, hvis man bare har lidt flere heste. Og det er så også den, jeg lige vil sætte dig lidt ind i nu her. Det er den her. Og når den kommer frem i hvert fald, kom, der kom den. Der er en stald. I det jeg har, der kan man vælge mange stalde. Men i den her, der har du en stald, til gengæld så har du op til 10 heste her. Og igen er det også sådan, at hvis du nu har 12 heste stående, så behøver du ikke at købe den store forkrummede Professional. Så kan du bare tilkøbe nogle ekstra heste, som du så har med i programmet. Så her har vi så forskellige, der er 23 næringsstoffer og så videre dernede, som giver dig en hjælp til, hvordan at du laver foderplanen her. Godt. Det var sådan overblikket over, hvad det er,
at du faktisk får pengene, når du køber det. Og så de første 14 dage her, der kan du så more dig over, at du ikke behøver at betale for det. Så når du har downloadet og har været derinde i start versionen og downloadet det, og der følger du simpelthen opskriften eller oplysningerne på skærmen. Det er akkurat ligesom når du downloader alle mulige andre programmer. Og når du så er den igennem, så hopper du tilbage til det her brev. Så går du ind her og trykker på, jeg vil hente min PC Horse licens nu. Når du åbner det her, du har downloadet, så vil den bede dig om licens nemlig. Så kan du begynde at hente den nu. Og så går du ind på den her side, hvor du så fylder dit fornavn, efternavn. Og du kan godt se her lidt norsk stavning ind imellem, men det er helt fint. Det kan godt være lidt charmerende nogle gange, når man sådan kigger på det. Og så er din e-mail og dit telefonnummer. Så sender du det, og så får du en licens tilsendt. Her. Du får den på din mail. Så går du ind i din mail og kopierer den, og der står også, hvad du skal kopiere i den mail der. Her. Og så sætter du den ind i programmet. Så, nu vil jeg så lige vise dig, hvad det så er, hvor du sætter det ind henne. Så nu åbner jeg så mit program, og så får du lov at få en rundtur i PC Horse. Den har jeg her. Sådan ser startsiden ud, når den starter op. Der hvor du lægger din licens ind, hvis ikke den starter det formodentlig op med det samme, det er her. Hvor nu har jeg jo betalt licensen, så bokker den sig ikke. Men hvis du ikke har betalt licens, så vil den vise her. Her kan du for eksempel opdatere den. Og så kan jeg arbejde med det der. Så ligner det her. Så der har du så forskellige ting, der er. Du har heroppe, der har du nogle elementer, som handler om for eksempel ny stald kan du ikke så godt gøre, men ny hest kunne du godt gøre her. Der er foderlister, der er foderblandinger, det vil sige, hvis du nu går selv og mixer hjemme i laden, det er der nogle bondemænd, der går og gør. Men så kan du faktisk, hvis du laver sådan en blanding med noget korn og noget melas og nogle grønne piller og sådan noget, jamen hvor mange kilo putter du i af hver i sådan en blanding, og så får du faktisk en opgørelse over, hvad bidrager den her blanding med på samme måde som de professionelle foderplaner, du køber. Og så er der også den, der hedder den hedder grovfoder, og den handler om at lægge nyt foder ind. Det kan både være en grovfoderblanding, altså fra en grovfoderanalyse, men det kan faktisk også være, hvis du nu har købt et foder et sted, som ikke er med i listen her, så kan du så lægge den ind der. Nå, men her har vi stalden, og jeg har 2 heste lagt ind her på forhånd. Det er nogle, jeg har haft brugt til nogle andre gang, og de står så her. Det kan jeg gå ind her og kigge på. Der er dels nogle indstillinger, det er sådan lidt mere teknisk om, hvad man har. Hvis nu jeg kun har tænker i min stald, så kunne jeg godt bare forvælge at skrive, at jeg har kun tænker eller anglo-araber, eller hvad jeg nu har. Men ellers, så kan jeg gå ind og finde heste. Hvad for nogle heste har jeg? Jamen, jeg har de her 2 heste. Og der er nogle oplysninger på dem. Hvad vejer de? Hvornår er de født? Og hvornår har jeg sidst lavet foderplan på dem? Så kan jeg også gå ind og lave dagbog for hestene. Det er jo rigtig sjovt, hvis nogen de godt kan lide at nørde det. Jeg skulle simpelthen bruge den som en dagbog. Og når jeg siger dagbog, så tænker vi den ikke som de der, vi lavede, da vi var teenager og skulle fortælle om vores små glæder og sover i skolen og sådan noget. Men de ting, der kan være nyttige at vide i forhold til stalden og arbejde med stalden, kan være nyttigt som sådan en slags lommebog. Nogen skriver i en lommebog og sådan noget også. Altså, hvad var det egentlig, jeg gjorde? Hvornår var det egentlig, vi flyttede heste sidst, når vi flytter dem på foldene for eksempel? Hvornår købte jeg foder sidst? Altså nogle
ting, det kunne være meget praktisk også at have her. Det kan man også bruge den til. Du kan også bruge den for at se, hvad er det for nogle fodermidler, og hvad har vi behov for at få hver uge. Så her har du også dit foderbudget. Så her, der bruger vi 10 kilo per dag, og 72 kilo om ugen i hø. Det betyder jo også, at når jeg skal købe hø, så ved jeg også, hvis jeg skal købe til hele vinteren, så kan jeg regne ud, hvor mange baller skal jeg faktisk have. Eller hvis jeg får det hjem hver måned, så ved jeg, at jeg skal have 300 kilo hjem hver måned. Og det kan jeg så sige til den landmand, som jeg handler med. Det kan være rigtig praktisk at kunne. Også det der med, når man skal bestille på foderstoffen, og det er billigere at få det hjem på en palle, så kan jeg bruge en palle foder inden for den der runde, den der række, de skal være, for at det kan holde sig. Jamen, så går jeg ind og tjekker, hvor mange kilo bruger jeg for eksempel af det der Performvit, det får man nok ikke i paller. Men det kunne være den der Horselux Plus for eksempel. Det kan heller ikke betale sig, vel? Men det kunne jo være, det kunne. Og så kunne man jo på den måde måske score nogle rabatter, når man handler foder på foderstofferne. Så vidt. Så godt. Så går vi lige ind. Det kan du sidde og lege med, når du har åbnet den. Så kan du også prøve at se, hvad du ellers kan nå ind. For eksempel også det der med behandlingerne. Hvornår de er blevet vaccineret og sådan nogle ting. Det kan du også køre ind der. Så går jeg lige tilbage til startsiden her. Og så vil jeg vise dig, hvordan jeg laver en foderplan til en hest. Og jeg bruger bare de standard fodermidler, der er i den her fodermiddeltabel, som der hører til den stald her. Nu laver vi en ny hest, fordi der er ikke så sjovt at gå ind og kigge på en hest, der er lavet. Men hvordan bygger jeg egentlig en hest op? Og det er ikke ret svært. Jeg går ind og siger, at jeg skal have en ny hest. Den her hest, det er en voksen hest, har jeg bestemt. Den jeg har købt, det er en dansk varmblod, har jeg lige fået. En rigtig, rigtig fin hest. Den skal ind. Den er voksen, så jeg begynder ikke, hvis jeg trykker på unge hest, så skal jeg skrive, når den er født, fordi så regner den alderen ud, og så passer det med, tilpasser den foderbehovet efter, hvor gammel den her unge hest er. Hvis det er en hingst, altså en avlshingst, så vil det også være nogle andre behov. Men de fleste hører til i den her, der er voksne, og enten hopper eller valakker. De forskelle, der er mellem hopper og valakker, de er ikke større end de forskelle, der er mellem enkelte heste. Så derfor så sætter man bare dem i en gruppe, men hingsten har et lidt anderledes behov. Og den er ikke 5 år, den er faktisk 8 år. Og et eller andet sted, fra den er 5 år til den er 4-25, jamen så er foderbehovet nogenlunde det samme. Så forskellen er, om den er helt ung, eller om den er helt gammel. Den er ret stor, den her. Den var altså noget mere. Jeg tror faktisk, den var 650 kilo, har jeg vejet den til. Så det er en temmelig stor hest, vi har. Og den kommer ud hver dag og går på fold. Og når jeg gør det, så tildeler programmet lidt mere energibehov til hesten, fordi når den går ud og bevæger sig meget på fold, så bruger den jo mere energi, end hvis den bare står inde i boksen. Så når de kommer ud og går på fold om dagen, jamen så trykker man lige det på. I første omgang vil jeg lave den foderplanen, så når den ikke laver noget, og så vil jeg se, hvad der sker, når den begynder at træne den. Så går jeg ind her og trykker OK, og så har vi Monty her. Hvis man nu er rigtig nørdet, så kan man også lægge sit eget billede ind. Så bliver det lidt sjovt, ikke? Men ellers så kan man nøjes med de der standarder, de har lagt ind. Udover alle de der sjove ting, jeg kan lave med dagbog og så videre, så går jeg ind i den, der hedder Lav foderplan. Og lige nu er det ikke aktuelt, at de går på græs som sådan. I hvert fald ikke så meget foderværdi i græsset.
Så vi prøver bare i første omgang at lade være med at regne det med. Det gør det nemlig, at det bliver lidt mere besværligt at holde styr på, hvor meget de æder og sådan nogle ting. Men kører på noget sådan helt lavpraktisk. Så jeg går ind i det der standardfoder, og så har vi noget hø. Og det her, det er bare sådan noget hø, som er slået der, lige omkring Sankt Hans, eller sådan noget, hvor mange slår hø til heste, hvor det faktisk er lige ved, at det har blomstret. Og så er der faktisk ikke voldsomt meget næringsbehov i det, men der er masser af strukturtykketid. Det er vel. Han er også på halm, så det får han også. Så mangler jeg noget foder til ham, noget kraftfoder, men det tager vi senere. Nu prøver vi bare lige at se, hvad han får i grovfoder. Så jeg trykker OK. Så siger programmet, en hest af hans størrelse skal i hvert fald som minimum have 10 kilo. Og det skal den jo sådan set ikke. Den skal have mere, for den skal faktisk have 1,5 kilo per 100 kilo, den vejer. Og det kan du se på den her tørstofkontrol. Det her det er 1, og det her det er absolut minimum. Det her det er det optimale. Som man siger, det her det bør de have. Og det her, det er det maksimale, man tror, den æder. Der kan godt være heste, der æder mere, men det er i hvert fald det maksimale, man vil anbefale, at de æder. Også for at undgå, at tarmkanalen bliver overfyldt med masse groft foder, som den ikke har brug for. Hvis jeg nu har masser af vrap, så siger jeg, at jeg vil egentlig gerne give den alt det, den har brug for af tørstof i vrap, så det giver den hertil. Det vil sige, sådan en 11-12 kilo hø, det får den om dagen. Det er heller ikke unormalt, det er mange steder, de gør. Så kigger jeg hernede på søjlerne. Og de her søjler, det er næringsstofsøjlerne. Her har vi energisøjlen, og de øverste, det er faktisk de vigtigste. Det er dem, vi starter med. Energi og protein er de allervigtigste. Lysin her er et aminosyre, som er en del af proteinet. Og nogle fodermidler, der ved man faktisk indholdet af lysin, så det kommer i også. Og man ved også hestens behov for lysin. Når vi snakker rideheste, så er lysin faktisk vigtigt, når vi snakker udvikling af muskler og sådan noget. Så det er et af de aminosyre, som vi har beskæftiget os med. Nå, men her, der kan I godt se, at den her søjle, den er rød. Og rød betyder, at det er underbehov. Den røde streg, der lige her, der står 100% på, det er det behov, det minimumsbehov, hesten den har. Eller sådan lige omkring. Det er det, der er optimale, kan man sige. Der kan godt være mere. I kan se sådan noget som vitamin A, er der faktisk meget mere end dens behov, uden at der er noget problem med søjlen her. Så længe søjlen er grøn, så er det inden for det, man kalder optimalområdet. Det har noget at gøre med, for eksempel med vitamin A. Hvor lidt skal der til, for at den i hele taget skal klare sig, og hvor meget skal der til, før de når over i noget med forgiftningsproblemer. Det er det, man laver den der efter. Den viden ved man fra forskning rundt omkring i verden, så har man fundet ud af, hvor lidt skal der til, for at det giver problemer. Så har vi heroppe, kan vi så se, at du mangler hesten energi. Det betyder, at hvis jeg kun giver den de her 11-12 kilo varphø, og den ikke får anden at æde, så vil den ret sandsynligvis tabe sig. Rimelig meget endda, tror jeg, når vi ser, hvor langt der egentlig er op til den her. I vil også kunne se det, hvis jeg nu går ind og kigger på den foderplan, som også er den, du kan skrive ud bagefter. Der står noget her først om hesten. Her der står der, hvor meget foder den har fået. Og så er der så det, som der er på søjlerne, det står så her i tal, som du kan sidde og hygge dig med og kigge efter. Og så går den ind og kigger på nogle bestemte komponenter i rationen, som bliver udvalgt at kigge på. Den ene, det er træstof. Træstof kommer fra cellevæggene i vrappen, eller i høet. Og faktisk er det sådan, at den får faktisk træstof nok ud fra det, som den får. Altså der har man lavet sådan nogle retningslinjer for, hvornår er det cirka nok. Og det er egentlig okay. Det kan godt være, at den kan sagtens have mere, men det er egentlig okay. Stivelse. Stivelse er der ikke en minimumsnorm for, men der er en maksimumsnorm for.
Og den får ikke noget stivelse, for der er ikke stivelse i hø. Så det er stadigvæk inden for det anbefalede område. Sukker er også inden for det anbefalede område. Der er ikke så meget, der er noget sukker i høet selvfølgelig, men det er ikke sådan, at vi for eksempel er i overskud af sukker nu her. Og lige sådan med fedt og biotin og sådan nogle ting. Det er sådan det, man har valgt at kigge på. Nå, men vi skal gøre noget ved den her, for vi kan ikke have, at hesten den taber sig. Så derfor så går vi lige tilbage til vælg foder, for vi er nødt til at have noget mere foder. Ja, jeg kunne faktisk godt gøre det, at jeg valgte at så sige, at jeg har masser af hø, den får lov at æde alt det hø, den har brug for. Så kan jeg faktisk lægge, hvis jeg bare lægger den op til 100, giver den 13 kilo hø, så har den faktisk fået sit energibehov dækket i hø. Og det er stadigvæk sådan her, at det er inden for det, den kan æde. Så den kan sagtens æde det, og det dækker dens overordnede behov for energi, protein, lysin, calcium, fosfor. Det vil sige, at nogle af mineralerne er også dækket ind på grund af det hø, den har fået. Men ikke det hele, kan du se. Så det vi mangler her, vi mangler noget kobber, vi mangler noget zink, noget selen og sådan nogle ting. Det skal vi lige have gjort noget ved, fordi kobber for eksempel, det er et enzym, der indgår i rigtig mange, kobber er et enzym, der indgår i rigtig mange processer i kroppen, så derfor så er det lidt vigtigt, at kobber det er dækket ind. Zink og kobber arbejder sammen om knoglebygning, også om hud og hårdannelse. Det er også vigtigt med dem. Og så er der selen, immunforsvar, jod i energiomsætning. Godt se, vi er nødt til at gøre noget, for ellers vil hesten ikke trives så normalt. Men i store hele kan en voksen hest egentlig meget godt klare sig langt hen ad vejen med hø, 13 kilo hø. Hvis du giver den efter ædeløst, så kan du godt risikere, at den får mere. Men nu holder vi os bare til det her. Nå, så skal vi have fundet noget foder til den. Og lige nu har vi ikke noget foder selv i vores egen staldliste, så jeg går ind og finder noget i en foderliste. Og der er en, der hedder Danmarkslisten. Og det er den der store standardliste, som der ligger i PC Horse til danske foderblandinger. Og hvis jeg nu lige fortæller her, at der er tre søjler, og den første, det var grovfoder, den har vi snakket om inde i vores egen foderliste. Så er der kraftfoder, og kraftfoder, det giver en ekstra energi og protein og andre næringsstoffer. Så hvis nogen mangler energi eller protein, så vil jeg kigge ind her. Så er der tilskudsfoder. Tilskudsfoder, det er vitaminer, mineraler og særlige ting. Så det er den del. Nu har vi hesten her dækket ind med energi og protein, så derfor kunne det godt være, at jeg vælger en vitaminblanding i stedet for. Det kunne være, at jeg bare gik ned på Land og Fritid. Og så fandt jeg Ecosanas, de har en, der hedder Minivit Allround. Det er sådan en helt almindelig mineralblanding, som man kunne bruge. Så går jeg lige hakker den her af her. Så henter den ind i min foderplan. Nu står den her. Og så kan jeg også trække den op, indtil det passer. Så får jeg spændende at se, om jeg kan dække dens behov. Det kan jeg faktisk. Med 50 gram om dagen, der kan jeg faktisk dække det den mangler. Det kan godt være, at man så tænker, det er lidt lav på selen og lidt lav på zink her og sådan noget. Det er måske ikke helt så godt. Hvis jeg vil gerne have det dækket ordentligt ind, så kan jeg godt give den noget mere. Sådan der for eksempel, så ser det lidt pænere ud. Og så er den her hest faktisk dækket ind med sit foder. Så den har det, den har brug for. Ja. Det var, hvis den ikke laver noget. Det her. Nu er det jo så sådan, at nu har jeg fået Monty hjem, og nu vil jeg ud og ride på den. Og så sker der faktisk noget, fordi så ved jeg jo godt, at han formodentlig kommer til at mangle noget foder. Så nu går jeg så ind og kigger jeg gør lige sådan her hak, så det er gemt. Og så går jeg ind i oversigt på hesten. Og nu ændrer jeg information om hesten. Nu er jeg begyndt at træne ham. Og i starten så træner jeg ham bare lidt.
Hvis du kigger på søjlen her, nu går jeg lige tilbage. Den her viser noget om hvordan den er dækket ind, og den har fået grovfoder. Den har ikke fået noget kraftfoder endnu, så indtil videre så er den grønne søjle bare her, og det dækker vedligeholdet, så den lige godt og vel. Men nu sætter han i træning, så han arbejder let, så kan du se, så kommer han faktisk til at mangle noget, og det er fordi, man flytter simpelthen barn. Når hesten er i træning, så ganger man vedligeholdelsesbehovet for energi med en faktor, og når det bare er let arbejde, så er det 1,25 man ganger med. Så går vi lige, nu skal vi se, hvad vi så skal sørge for at give ham. Går ind og laver foderplan, så kan jeg se, som forventet, så mangler han energi. Han mangler faktisk ikke ret meget af det andet, bortset fra noget vitamin E. Og vitamin E, det er jo blandt andet også et vitamin, som er vigtigt som antioxidant. Og når hesten arbejder, så bliver musklerne slidt, der sker nogle kemiske processer, hvor vitamin E er vigtigt til at holde sundheden i cellerne. Nå. Men ja, det er jeg jo nødt til at gøre noget ved. Jeg kunne faktisk også, hvis han kunne æde mere, så kunne jeg egentlig godt lade ham æde noget mere. Hvis jeg har mere hø til det, så kan jeg lige give ham et par kilo hø mere. Så er han jo faktisk dækket ind. Og vitamin E kan jeg faktisk også godt give noget mere af. Så giver ham 100 gram, så er han også rigtig pænt dækket ind. Det kunne jeg godt gøre. Hvis jeg nu er der, hvor jeg ikke rigtig har så meget hø, men kun har de der 13 kilo, det er jo noget med ens budget, hvor meget har man rent faktisk adgang til at give sin hest. Rent praktisk, og ligesom her i år, hvor der måske nogle steder er lidt mangler på det. Så nu skal jeg give den noget andet foder i stedet for. Så går jeg ind og vælger foder. Og så går jeg igen ind i Danmarkslisten. Og kigger på, hvad de har. Nå, så skal jeg finde ud af, hvad jeg vil. Og det kan godt være, at jeg er den gamle bondemand, som mener, at jeg kan give den noget havre. Fordi havre giver jo energi. Så finder jeg noget havre her. I kan se, at der er mange forskellige ting, man kan bruge her. Jeg tror også, jeg vil give den rugepiller, fordi det har jeg hørt om, at det skulle være så godt. Så rugepillerne, det giver også en lidt varm mask og sådan noget. Det synes jeg egentlig er vældig hyggeligt. Jeg tror faktisk, jeg vil give den 100 gram rugepiller, som jeg bløder op om dagen, bare for sjov skyld. Så nu går jeg ind og giver ham 0,1 kilo, det er 100 gram. Havre vil jeg så give til det, den mangler, fordi så kan jeg jo ligesom regulere det. Det var et halvt kilo havre, og det var 0,8 kilo havre. Det svarer sådan cirka til et halvt liter mål et par gange om dagen, eller sådan noget i retning. Så det er jo egentlig okay. Så nu er der så nogen, der siger, jamen, fordi at havre og mavesår og så videre. Så nu skal jeg lige gå ind og se, hvordan det ser ud i foderplanen ud fra det her. Så jeg går ind og kigger på foderplanen, og så ser der nedad. Nu kan I se tallene her, og jeg vil ikke gå i dybden med dem. Der kan du selv sidde og nørde i, når du kommer så vidt. Men det her, det er interessant. Der kommer lidt mere træstof. Det er fordi, der er lidt mere, havre. Der er også noget træstof i havren. Så der kommer noget stivelse, og det kommer fra havren af. Der står, at det er inden for det anbefalede område, og det er 0,5 gram per kilo kropsvægt. Og det er faktisk noget mindre, end man anbefaler. Den øvre grænse er 2 gram, og det optimale, altså det, man kan sige, det man mener, det bør ikke gå mere, det er 1 gram. Når man er under 1 gram, så skal man ikke være bekymret for mavesår, på grund af havren i hvert fald. Så de der par gram, den får havre, er ikke voldsomt. Sukker får den 900 gram om dagen. Det er stadigvæk også inden for det anbefalede, så længe vi står med en hest, som ikke står og er forfangen. Og det er en helt anden historie, som jeg ikke vil gå ind i her. Ligesådan fedt og olie. Den får ikke noget biotin. Men normalt, så vil tarmbakterierne danne biotin nok, så hvis fordøjelsen den er i orden, og den får godt med godt grovfoder, så er der ikke problem med mangel på biotin. Som regel er det sådan, at hvis det er sådan, at der er mangel på biotin, så ser man det i hårdkvaliteten, og så kan man begynde at arbejde med det.
Det er sådan nogle ting, man kan få at vide af foderplanen her. Så. Og så kan jeg blive ved med at lege med den. Jeg kan begynde at sætte den op i foder igen, og begynde at se, hvad sker der så. Og sætte nogle andre fodermidler ind, som jeg synes. Det som næste, du har brug for i den her introduktion, for det andet, det skal du bare lege til, det er at se, hvordan kan du så få den her foderplan gemt. Fordi det, der sker, det er, at når du har lavet den her nu, så går du ud af det, du gemmer det, og så går der noget tid, så går du ind igen, og når retter i det, så retter den jo. Det er bare til, så det er altid det aktuelle, du ser. Så det kan være en fordel at gemme det. Så går jeg ud i foderplanen her. Og heroppe, der kan jeg printe det. Det vil sige, at jeg kan vælge, at jeg printer på min printer. Og der er et stykke papir, jeg kan lægge ud i stallen. Jeg kan også vælge at gemme det som en pdf-fil. Det kan man på de fleste printermenuer. Så gemmer jeg det som pdf-fil ved simpelthen at printe til pdf. Så det er også en måde, jeg kan gøre det på. Jeg kan også sende en mail, hvis jeg synes, det er sjovt, men det andet er nok mere oplagt. Jeg kan også bare gemme den, eller kopiere den på min udklipsbeholder, og så lægge den ind i et andet program, jeg vil vise det i, for eksempel. Det er sådan noget, du kan sidde og lege med. Den kan vise nogle forskellige ting også, når den er her i foderplanen. Du kan også lægge den ind her i dagbogen. Og det vil sige, når du lægger den ind i dagbogen, så vil den ligge der, så det vil sige, at den vil konstatere, at den har lavet en foderplan til Monty, den her dato, og det har så set sådan og sådan ud. Og så kan du gemme det den vej også. Så der er flere muligheder for at arbejde med det i der. Så er der grafik. Og grafik viser forskellige. Den viser det her søjlediagram, som jeg lavede lige før, så det kender du godt. Hvis jeg så vil vide, hvor meget bidrager de her fodermidler så til, så bruger jeg den her. Så er det sådan, at det røde her, det er for høet, og det turkise, det er for havre, og så er der det gule for råpiller, og det bordeaux fra vitaminblandingen. Så I kan godt se, at langt hen ad vejen, så er det høet, der bidrager med den største mængde foder. Det andet afpasser det lige her, det der mangler.